Hej. I får en opgave, og I skal skrive en stil ud fra det. Værsgo. Og værsgo. Hej drenge. I får en opgave. I skal lave en stil, og I skal fortælle lidt om jeres forældre og lidt om jeres hverdag. Ja. Har I forstået opgaven? Ja. Okay. Det vil jeg glæde mig til. Værsgo. Tak skal du have. Nå. Synes du også, det er kedeligt? Du skal lige være forstyrret. Prøv lige at lave det her. Men det er meget sjovt at folde. Nej, lad nu være. Jeg sidder og prøver at koncentrere mig. Nå. Det er en lortopgave, mand. Hej drenge. Nu får I bare en opgave af mig, og I skal lave en stil. I skal fortælle lidt om jeres hverdag, jeres far og mor. Okay? Har I forstået opgaven? Ja. Ja. Okay. Værsgo. Hvad sker der, Allan? Jeg kan se, at du sidder lidt uro. Men jeg kan ikke, hvordan jeg skal komme i gang med. Og jeg forstod ikke, hvad damen sagde. Jeg skal nok hjælpe dig. Kom så. Jeg skal nok finde ud af det. Okay. Ikke, Allan? Så laver du det. Ja, så lever vi bare den. Så det er det punkten, at du skal jo starte fra her. Nå. Ikke? Ja. Fra indledning. Okay. Du skal skrive lidt om udvinding. Og så bagefter går det til problemformulering. Okay? Men så forstår jeg det meget bedre. Ja. Og så bagefter, når du har lavet den, og så går du videre med de andre, så kan du godt forstå mere. Okay. Jeg kan bare spørge om hjælp med. Ja, det må du meget gerne. Jeg så bare ved siden af dig. Hvis du har brug for hjælp, så må du meget, meget gerne komme hen til mig og spørge. Ikke? Okay. Så. Tak.